Velkommen. Jeg vil vise, hvordan du skal bære på ryggen i bæreselen her, og særligt hvordan man afkorter stroppen for at kunne bære på ryggen. Hvis du kigger på stroppen, så er der et spænde hernede, og det spænde det skal åbnes, og så skal det sættes herop, sådan så man kan korte stroppen af. Man har nemlig ikke brug for så meget strop, når man skal bære på ryggen. Så måden man gør det på, det er, at du trykker på undersiden og på oversiden af spændet herude i siden, hvor der er den her fjeder, og så springer fjederen ud. Så trækker du spændet ud, og så sætter du det op i den anden webbing. Så lukker du fjederen ned over den krog, der sidder ude i siden, og når den så har sagt klik, så ved du, at spændet sidder, som det skal. Så folder du den resterende del af stroppen ind under sig selv, og så skal vi lige have fat i brystspændet, den ene del af brystspændet. Den folder du simpelthen rundt om, og så holder den her ekstra del, som du har foldet op. Og så på undersiden er der lige de her 2 tryklåse, som man skal lukke. Sådan der. Og så klikker man lige spændet her i panelet. Så er den strop klar. Det gør vi lige det samme i den anden side her. Så trykker for oven og for neden her. Tager spændet ud. Sætter spændet i igen. Lukker fjederen ned. Den har sagt klik. Så folder vi lige stroppen op under sig selv her og tager fat i den anden del af brystspændet og sætter den rundt om her. Lukker de 2 tryklåse her. Sådan der. Og klikker spændet herude ved panelet. Så er vi ligesom klar til at få bæbse på ryggen her. Så nu kommer du lige op til mig her. Sådan der. Og tager panelet op. Omkring her. Se. Så tager jeg fat i begge stropper her. Med den ene hånd, og så drejer jeg simpelthen mavebæltet rundt. Og så tager jeg stropperne over skuldrene. Sådan. Drejer det sidste rundt her. Og strammer noget stropværk her. Sådan der. Så kan vi lige lukke brystspændet her. Og mærke efter om, hvordan vores lille ven sidder her. Om der skal strammes mere til. Sådan der. Så håber jeg, at han sidder nogenlunde deromme. Og hvis man er lidt træt af de her lange stropper, så ruller man dem selvfølgelig op. Så langt man nu lige gider. Og putter elastikken rundt om. Sådan der. Så det er bare rygbøjning. Og så kan jeg selvfølgelig også lige vise, hvordan jeg tager baby ud. Der vil jeg starte med lige at justere stropperne lidt længere. Åbne mit brystspænde. Tag min ene arm ud. Tag den anden arm ud. Få fat i begge stropper. Og så kører baby rundt. Hej med dig. Og så kan vi lige lægge dig ned igen her, ikke? Sådan der. Yes. Det var der rygbøjning. Tak for nu. Vi ses.